موسيقى <applause> Så er vi på vej til vores næste tur, som hedder Tour de Europa. Og det betyder jo så, at vi har tænkt os at køre fra Danmark hele vejen ned til Istanbul, og så fra Istanbul op til Litauen, hvor vi jo så selvfølgelig skal besøge Dada og Mejers mormor, og derfra hjem igen. Og det er sådan en tur, der kommer til at tage 5 ugers tid. Jeg sætter lige et billede op her med vores rute, vi kommer til at køre. Og med os, eller med mig, er Bianca, Maja og Dada. Så jeg har min prinsesser med på tur den her gang. Ligesom når vi var turen til, øh, til Holland. kan ikke køre Jo, det kan man nok godt. Men øh, lige nu sidder vi faktisk inde i uh, en vaskehal, øh, og som I kan se på bagruden, så er jeg ved at få vasket, øh, vasket bilen. Og jeg tænkte på, at øh, så vil jeg lige uh, benytte lejligheden til at... Øh, <laughs> optage, men jeg tror, jeg venter. Så så nu kommer den øh, herover. Så, bil, øh. ja. Men øh, vi starter vores tur nu. Øh, når vi er færdige med at få vasket øh, bilen og få øh, tanket op, så kører vi. Vi har lige stoppet i en lille by, som ligger ca. 40 km fra, hvor vi, øh, hvor vi overnatter. Hej, det der. Som vi har kørt til for at se på netop de her bygninger her. Det skulle være nogle rigtig smukke bygninger fra, ja, oldtiden. Jeg ved ikke, men øh, jeg tror, at det er 1400- og 1600-tallet. Øh, men byen er netop kendt for deres gamle bygninger, som er gammel tysk stil. <coughs> ja. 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 Hvorfor vi skal over og ja. Ja, ja. ja. Har du fået rørt nu? Nå. Klokken er 5 minutter i øh, halv 10. Eller 5 over halv 10. Og øh, vi har lige spist aftensmad. Og øh, vi kørte herover til, til den her by for at se på det her. Må uh, jeg uh. <laughs> fundet så en legeplads? Nej, det var faktisk mig, selv Okay. gå over. Okay. Uh, det er åbenbart de her bygninger, som er den her by er byer kendt for. Kan vi har et billede af Theo, Theodor, at han også har været her i uh, <coughs> ja, det er en companion som uh, er med på alle hans rejser. Hvad er Pisa dog, så? Ja, danke igen. Kig til mig. Ja, jeg skal, jeg skal bare stå her. Zu der Tiger. Okay. Ja. Danke. Hello. Så er vi ankommet til vores motel, og øh, vi har fået, øh, vi skal op på tredje sal. Det ved jeg ikke. Bare gå ind. Vil du gerne sove deroppe? Okay. लो जी माया लेट गई अपने बिस्तर में अब टाइम बात गए हैं हाँ पौने ग्यारह बजने वाले हैं तो माया को लेट लेट किया तो अभी मैं भी कहते हैं तैयारी कर रहा हूँ लेटने का तो और बियांका और

jeg vil gerne sove. I morgen bliver også en lang tur. Så der skal vi til Lara, Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. L-A-H-R. Og besøger rundt Så, men øh, jeg vil takke for i dag. Nu vil jeg sove. så er det blevet lørdag den øh, 22. Du kan godt. Ja. Så er det blevet lørdag den 22. Uh, klokken er nu øh, 8:43. Maya har været oppe i et par timer nu og øh, nu og de, og de andre de ligger stadig og sover. Maya De andre ligger stadig og sover, men øhm, hun er sulten, så jeg må ellers ud og finde noget mad til hende. Så vi tager, mig og jeg, vi kører lige ud og køber noget morgenmad, Barbe, og så kommer vi tilbage. Ja, du er virkelig sulten. Hvorfor? Jeg er færdig. Så ud på jagt. Kom. Ja, kom. hvor er William?

Men på vejen skal vi lige lave nogle stop, så vi både kan holde en pause, men også samtidig lige se på nogle sværdigheder. Så jeg har sat destinationen til en by, der hedder Kassel. Og der skulle være nogle flotte bygningsværker at se. Der er cirka 165 km dertil. næste optagelse bliver derfra klokken er 10:38 lige nu. nu. er vi ankommet til øh, en lande øh, borg vi skal op til. Øh, og øh, jeg har ingen idé om hvad det er for en borg, men det er inde i en skov. Vi har kørt op ad en kæmpe bakke. Øh, zigzagget rundt omkring og herfra kunne vi ikke komme videre. Så resten af turen skal vi gå. Men det bliver en rigtig hyggelig tur igennem den her skov. Ja. Jeg tror, at... Jo, Maja, stille over lige. Her kommer min lille bybo. smarte pige fra byen af, som er kommet ud i skoven. Som piver. Hele tiden. Hun er kommet ud i skoven. Med sin sodavand, og solbriller og sin kasket. <laughs> så, men øh, det bliver en hyggelig tur, så vi øh, derfor lige lidt videre. Så.

Løvenburg. Sådan, som jeg kunne læse mig frem til det. Er det, det er bare noget mudder. Okay. Her står Maja <laughs> og pynter med sin maksekondi. Ja, jeg ved godt, det er der på det er der, hvor jeg er bare hen. Jeg bare se dig. Det ved jeg ikke. <laughs> det ved du <jeg> ikke. Ej, ej, Kom. Det er Herkules slottet og så står Herkules op i toppen. Det tror jeg ikke. Nej, nej, vi går alle sammen. Vi føles føl ad alle sammen. du går først, Hvis der er nogen, der kommer op og tager fat i det, så, så er det der tager fat i først. Nej, betur það Så har vi bevæget os hele vejen op på toppen af Tårnet, og øh, vi kan ikke komme højere op. Det er et meget, meget smalt lille område. Må jeg vende lidt? så nu vil øh, vi bøge os ned igen. Vi skal op ad de her trapper igen.

Janka, på. Kom, der starter vandfaldet lige, lige om lidt. Klokken er nu 21.06. Og vi er ankommet til Lara. Vi har været her faktisk øh, øh, halvanden time, har vi været her nu. Og øh, vi er ankommet til Khuddam. Øh, til, til, til og øh, han har så inviteret os ud at spise, i stedet for at spise derhjemme. Så vi er kommet ned på den tyrkiske, lokale tyrkiske. Og øh, der er blevet bestilt noget pizza. Der er blevet bestilt noget pizza. Og øh, noget kylling øh, øh, in the box. Og øh, noget grilspyd derovre til, til øh, Bianca. Og øh, nuggets med pommes frites til, til Maja. Og her sidder Rudum. Og, øh, og Bianca. Og der? Øhm, og Rudums søn, han, han gad ikke øh, at tage med, fordi han var ikke sulten, så han blev hjemme. Så ham filmer vi på et senere tidspunkt. Men øh, nu vil vi spise. Velbekomme.